vi endte med at tage en taxa til 500 kroner i stedet. Så er vi altså kommet til torvalderne, og nu skal Rasmus prøve en pulled pork empanada fra La Boca. Så er vi klar, Rasmus. Skal der have noget hot sauce på den? Ikke det første. Jeg tror, det er... Chimichurri. Pulled pork. Det er altså gode sager, det her. Hvad siger du? Det er okay. Det er okay. Ej, det kunne lige se. Er det ikke hende? Og så bare på. Så er vi altså kommet til Bavette og får en steak fryts. Gør lige. Ja. Prøv lige at kigge, Rasmus. Hvad siger vi? Det er altid. Det er alle tiders. Nå, Rasmus, hvad er the verdict på Bavette? Det er 7 ud af 10. Ja, vi kom af med 666. Lidt spooky tal at lande på sådan rent regningsmæssigt. Men fair nok, det blev 333 per mand. Og det betyder altså... Eller det bestod af en hovedret, en forret, en dessert, 2 gange brød, en øl hver og unlimited vand. Synes jeg sgu egentlig en ret god pris. Det var sgu godt givet ud. Det må man sige. Det er nok Danmarks bedste tilbud. Jeg tror ikke, man kan finde et bedre tilbud i hele København end det der. Sådan der. Må lige på det. Ej, hvor er det smart, det her dyt. Ej, hvor grineren. Nå ja, det var meningen, Louis Vuitton skulle rykke derhen. Der er ikke engang været en kaffe. Men yes, der har været Café Norden har været der. Så er det meningen, Louis Vuitton skulle rykke derfra derover til. Ja. Men jeg tror, at Louis Vuitton de har droppet projektet. Ja, det er fandme ærgerligt. Men nej, det var meningen, de skulle være lige her. Og så var der sådan en kæmpe skilt, hvor der bare stod Louis Vuitton på. Hvis vi havde cyklet en time senere, ikke? Så har der været fuldstændig proppet. Ja. Så er det altså blevet tirsdag den... Hvad er datoen? 21. Det er blevet tirsdag den 21. oktober. Og vi har lige cyklet ind til Indre København. Klokken den er 20 minutter i 8, og nu skal Rasmus prøve en pistachio cube croissant fra Anderson and My Lard. Som I kan se her. Cool, bro. Så prøver vi. Sæskrem der. Det var sjovt, det er så lidt med croissanter der, lidt mere en kage. Ja, det er så meget. Men derfor smager det stadig godt. Jeg er slet ikke kommet ind til pistachekagen nu. Er du ikke det? Mm-hmm.
Prøv at høre. Men har de, Der er altså pistache cremos. Hvad? de har da en større butik, har de godt det? Ja, de har også en på Nørrebro. Nå, Rasmus, så fik vi altså spist den pistachio cube croissant fra Anderson and My Lord. Det gjorde vi. Hvad er status? Det vi skal videre. Vi skal på arbejde. Prøv at fortælle, hvordan croissanten smagte. Ja. Fortæl. Jeg synes, det var en udmærket croissant. En udmærket croissant. Vi ses. Og nu er vi på vej hen til mit kontor. Så holdet er altså ankommet til Tivoli. Jeg fik købt et årskort, for at Rasmus han kunne komme herind. Kæft, det er nogle store græskar. 164,5 kilo. Til den sidste så. Lad os lige prøve at se. Den største. Ja. Nej. Den vejer næsten et ton. Så fik vi altså set verdens største græskar. Danmarks største. Ja, men også verdens. Okay. Ja. Jeg kan få se. Den var lidt længere ud på bordet, så den ikke... Ja. Lad os prøve det. Nå, Rasmus. Hvad tænker vi om kampen i dag? Hvad bliver scoren? Ja, jeg tænker 4-0 til FC København. Så den ender 3-1 til Dortmund. 3-1 til Dortmund. Yes. Hey, thank you. Yes, that'll be here. Thank you so much. Thank you. Yeah, thank you. Fantastic. Thank you. Cheers. Sådan der. Så får vi lige se. Hvad får vi i dag? Vi får en alkoholfri øl fra Mikkeller, som vi kan se her. Bum. Mikkeller, easy peasy. Skål. Skål. 4-0 til FC København. Så er vi altså på en dansk wienersnitzel. Så er vi altså ankommet til parken. Det er sådan en DJI Osmo Pocket, ikke? Så kan du... Kan du se mig lige nu, ikke? Nej, det er fucking nice. Så jeg bare går rundt og filmet hele dagen i dag. Kunne forstå. Der eksisterer kun FC. Kun FC. Handler det om FCK. Op og stå. Vi elsker FC. Op og stå. Vi elsker FC. Op og stå. FC. Vi er for rå. Så du kan se her øverst igen. Mod Frederiksberg om 2 minutter. Nå, så der er 4 den. Yes, lige præcis. Bare den om 5. Perfekt. Vi ses, mand. God tur. God dag. Ja, i lige med.
Nej, okay.